Vi vil nu vise jer, hvad vi har brugt hele den her lange time på. Unge og alkohol. Her kommer du. Vidste du godt, at 20% af 13-årige danskere har prøvet at være fulde, i forhold til 9-10% af svenskere og 12% af tyskere? Hvorfor starter unge danskere med at drikke så tidligt? Det er nok fordi alkoholen den er meget billig. Fordi de tror, at når andre drikker mere, end de selv gør, så kan de jo også sagtens gøre det. Har du egentlig nogensinde prøvet at drikke? Nej. Jeg har. Okay. Ikke sådan totalt meget, men lidt smule. Nej. Til nytårsaften og sådan noget, så det synes jeg ikke skader, men jeg har aldrig været fuld og sådan. Nej, jeg har ikke prøvet at drikke. Jeg har selvfølgelig smagt alkohol til nytårsaften, sådan, men ikke sådan drikke. Nej, heller ikke jeg. Ja, ikke sådan rigtigt, men jeg har prøvet at smage det. 20 ud af 65 cirka på vores årgang har prøvet at drikke. Her kommer folks meninger om, hvad de synes om at drikke i vores alder. Ikke vores alder, der er det ikke så fedt. Nej, det er ikke så fedt. Hvorfor er det ikke det? Man kommer til at lugte meget. Man kommer til at lugte meget. Hvad er der, Kæmper? Altså, jeg synes bare, det er sådan... Ja, underligt. Det er forkert, synes jeg. Der er vel en alkoholgrænse, eller ikke? Det synes jeg er rigtig, rigtig sådan negativt, fordi alkohol er farligt, og det derfor alt for tidligt at starte. De unges alkoholforbrug er en af de højeste i Europa, og deres debatter er en af de mest levende. Forskere har interviewet 117 drenge og piger i 16-års alderen. Resultatet viser, at de unge i gennemsnit begynder allerede at drikke som 14-årige. 73% danskere, 15-16-årige, har været fulde inden for 12 måneder. I andre EU-lande har 39% været fulde inden for et år. Drenge, hvis vi drikker her som 13-årige og så unge her, så kan det medføre til kræft. Nej, det vidste jeg ikke. Det vil sige, ikke. Nej, det vidste jeg ikke. Nej, det vidste jeg ikke. Hvis kan det kunne ødelægge ens liver. Ja, det tror jeg faktisk, jeg vidste. Det vidste jeg faktisk ikke.